Tillykke med sejren, Simon. Ja, tak. En kommentar på opgøret derinde. Ja, og jeg synes, vi starter kampen lidt rodet. Vi skal lige ind i det. Jeg ved ikke, om det var busturen eller hvad det var. Men selv og roligt, så synes jeg, vi fik fat i kampen. Og hvad er det, der gør, at I får fat i kampen, som du siger? Fordi det vil jeg jo egentlig give dig ret i, at I har. Jo, vi får lidt mere fat ned i deres zone. Slår pukken lidt nemmere ud af vores egen. De små ting. Score på nogle vigtige tidspunkter. Det var været sådan en lille smule stramt for jer i opgørende her. Så kommer der det her comeback mod Sønderjysk, der så giver 1 point, og så 3 point i dag. Det er vel også bare noget, hvor man bygger på. Ja, selvfølgelig. Det giver selvfølgelig noget selvtillid, at vi kan bevise for os selv, at vi kan komme tilbage efter en 0-3 og få et point ud af det. Vi vil selvfølgelig gerne have sejren, men... Ja, det er klart. Ja. Nej, og så kom til Rungsted. Vi ved, at Rungsted det er et godt hold. Svær udebane at få 3 point herovre, det er rigtig godt for os. Så forhåbentlig bygger vi videre. Og I holder jo også en relativt stærk offensiv nede på en enkelt scoring. En kommentar på din keeper, han står godt i dag. Ja, altså Mathias han står en brandkamp i dag. Jeg tror godt, vi kan takke ham for, at han giver os en chance for at vinde kamp i dag. Han var god mellem stolperne i dag. Som I lige husker det, så er det Frederikshavn, I har næste gang på hjemmebane. 3 point i dag, og så lidt medvind. Hvordan skal det opgøre gribes an? Jo, vi skal selvfølgelig komme hurtigt ud fra start. Frederikshavn er jo et hold, der også har det lidt svært i år. Nej, vi skal selvfølgelig spille på vores speed, som sagt, bare komme ud hårdt. Jamen, det må vi jo se, når det er til. Tak for ordene her, Simon, og igen tillykke med sejren. Jo, tak.